tak. Så nu er jeg først og fremmest rigtig spændt på, om der er billede på de her skærme. Er der det? Ja, jeg må nemlig ikke kunne se dem heroppefra. Det er lavet sådan, så jeg ikke må vide, hvor jeg er henne i min præsentation. Og det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Først og fremmest, så jeg er i virkeligheden malplaceret her, fordi jeg er ikke en iværksætter på den traditionelle måde. Jeg er ikke sådan en, der i virkeligheden har startet virksomheder. Jeg er bare sådan en, som ikke kan lade være med at have nogle vilde idéer og have nogle vilde passioner og ting, jeg rigtig gerne vil. Og når man ikke kan lade være med at have de her passioner, så kan man måske heller ikke, det er så min næste fejl, jeg kan ikke lade være med at handle på det. Hvis jeg nu kunne se skærmen, så ville jeg om et øjeblik skulle kunne se en stor amerikansk atomubåd. Er der sådan en på skærmen nu? Okay. Jeg kan ikke forklare jer hvorfor, men jeg har en passion for undervandsfartøjer. Jeg synes simpelthen, det er rigtig, rigtig spændende, at man kan bygge et skib, der er designet til at gå til bunds, og så gøre det med vilje, og så opleve, når man så er gået til bunds, at man faktisk kan kontrollere den her situation, at man er sunket ned under havets overflade, og at man kan svæve vægtløst rundt dernede. Jeg tror, passionen for det, den startede en gang, da jeg som barn så sådan en film, der startede med en helt grøn skærm. Og så ud af det der grønne ingenting, du kunne man se stævnen af en undervandsbåd, der kom hen imod en. Og så var der verdens flotteste filmtema, som underlagde det der. Og ud af det der, der kom altså, at her var nogle mennesker, som var masters of the deep, og som kunne bygge sig nogen. Og i hvert fald operere sig nogen, og så havde de så krig de næste halvanden time, og det var så også meget sjovt. Men det er altså en film, der hedder Das Boot, og meget af mine fascinationer for ting, de kommer faktisk fra gode film, som fortæller fantastiske historier. Og en af dem, det er altså den her glæde ved undervandsbåde. Problemet er så, jeg kan ikke bare gå i biografen til film, og så gå hjem og holde mund, og så bare lade det være at blive det. Jeg er nødt til at gøre et eller andet ved den her ting, jeg har set. Og derfor så begyndte jeg altså at researche på, om man kunne lave sin egen undervandsbåd. Ikke fordi jeg ville tjene penge på den eller noget, men det var bare, hvordan kunne sådan en se ud, hvis man skulle lave en selv? Og nu skulle der gerne være en meget lille en på skærmen. Er der det? Ja, okay. Det er jo så et eksempel på, altså en opfinder, som har tænkt, jeg har ikke råd til en Ohio-class missilubåd til, altså, den er dyr. Jeg må finde ud af en måde at skalere det her ned, så det bliver realistisk for mig selv at bygge det. Og inspireret af sådan nogle mennesker som ham der, så begyndte jeg så at designe min første egen undervandsbåd. Og den skulle der gerne være et billede af her. Og det her handler altså om, at jeg på det tidspunkt der, jeg har læst til ingeniør, og så for at blive maskiningeniør i Danmark, så skulle man dengang ud og lære lidt at bruge værktøj. Og det var jeg meget, meget spændt på, så jeg havde altså været ude og lære at bruge en skærebrænder og lære at bruge et svejseværk. Og med de to værktøjer, så tænkte jeg, så kan jeg jo bygge skibe, og så kan jeg jo realisere min gamle idé med at bygge min egen undervandsbåd. Det blev altså Freja, min første lille ubåd. Og det var et eventyr at gå i gang med. Penge havde jeg jo ikke. Jeg havde lejet et lille bitte værksted på 6x10 meter op i Farum, fordi det lå tæt på S-togstationen, for jeg havde ikke nogen bil, så det var afgørende, at jeg kunne komme fra kollegiet, hvor jeg boede, og så til værkstedet, uden at skulle gå alt for langt. Ofte ville det også betyde gang med gods, og gang med gods kan være ret hårdt, hvis man skal flytte noget materiale hen til sit værksted. Men det værksted var altså stort nok til, at jeg kunne begynde at bygge den første undervandsbåd. Når man gerne vil noget, så kan det godt være, at man måske nogle gange glemmer, hvad der er helt rigtigt og forkert i det her samfund. Hvis man vil noget virkelig meget, hvis man virkelig føler, at det er altså en national prioritet, at jeg kommer til at lege med undervandsbåde. Så jeg fik altså bygget den der, og fik transporteret den til Københavns Havn, og fik søsat den for første gang. Og nu har jeg kun ganske kort tid her, men lad mig prøve at fortælle jer, at det at tage ansvar for sådan en konstruktion, sætte den ned i vandet, forudbetale chaufføren, der har kørt den ind, fordi han vil have penge, før man dykker med den. Og så gå ned i denne undervandsbåds indre og aktivere den, sådan så den dykker ned under havet. Og stå derinde i sin egen selvgjorte fartøj, og ligesom kapten E.J. Smith på Titanic se vandet skylle hen over fordækket, og man tager hældning forover, at opleve det, at man går til bunds med vilje og se vandet stige op over vinduerne. Igen ligesom Titanic. Og så tro på, at man kan regne på det her, og man kan designe på det her, så man kan komme til overfladen igen. Det er en kæmpe oplevelse. Og jeg var meget spændt på, hvordan det så ville være. Fordi nu kom jeg jo så op igen. Jeg har aldrig nogensinde dykket flere gange, end jeg også er kommet op. Det er meget vigtigt at holde styr på de tal der, fordi bare man dykker en enkelt gang mere, end man kommer op, så er det galt. Men jeg var meget spændt på, hvordan det ville være at have sådan en som privatmand, som individ.
og det viste sig at være et fantastisk eventyr. Men meget, meget hurtigt så opstod så også den tanke, at det ville være spændende at dele oplevelsen. Denne undervandsoplevelse, denne oplevelse af vægtløshed, denne oplevelse af at være inde i en mekanisk hval med andre mennesker. Så jeg begyndte at give folk ture i den her undervandsbåd. Det startede med journalister og sådan noget, som fik at vide, inden de kom ombord, at du skal bare være klar over, at 3 ud af 4 tyske ubådsfolk omkom i deres undervandsbåde. Og det fik dem til at blive meget mere interesseret i historien. Sidenhen så begyndte jeg at sejle folk på tur. Sjældent mere end måske 5 meter under vandet, 6-7 meter under vandet, og sjældent mere end ganske få meter fra kajen, fordi det er interessant at kigge på, det var netop den her lodrette væg, der gik ned igennem vandmasserne. Og for at kunne gøre det med en ikke kommercielt registreret undervandsbåd, så var jeg nødt til at danne en forening. Så de midler, der kom ind fra de her ubådstyk, de gik altså ind i den forening, og den havde nogle vedtægter, som sagde, at alt, hvad der kom ind, de skulle gå til ubådsudvikling her i Danmark. Så den begyndte jo at akkumulere penge, den der ting, som jeg ikke måtte bruge til mig selv. Og derfor måtte der bygges nogle flere ubåde, så det gik jeg så i gang med. Nu skulle der gerne komme et billede af en lidt større undervandsbåd. Den har en spids stævn, ikke? Okay. Det blev så til den næste, og her begynder min interesse for rumfarten også at spille ind, fordi den ubåd, vi har, der så kommer til at opstå der på grund af turene med de små, med de lille ubåd, den undervandsbåd, den er udstyret med en sluse, og det gør, at man kan lande den på havbunden, og så kan man åbne en luge i bunden af den, og så kan dykkere gå ud af den, den har et landingsstel. Så kan dykkere gå ud af den, de kan syve det op ind i undervandsbåden, så kan de komme ud af den, og så kan de gøre ting, så kan de lave ting ude på havbunden, og så kan de komme tilbage ind i undervandsbåden. Og det havde ingen forbindelse til de her fornøjelsesture, jeg lavede for folk, så de meldte sig ind i den der forening, og så vi fik penge til at bygge nye ting. Jeg synes bare, det var enormt spændende, fordi enhver undervandsbåd i Tintin-tegneserien, den kan det der med, at man kan gå ud af den nede på havbunden og ordne ting og komme tilbage. Så det er meget drevet af passionen. Og økonomien i det er en bivirkning af passionen. Det er ikke det primære at tjene penge, det primære er at være opdagelsesrejsende i det mulige. Og det sekundære er, at når jeg er okay, så står man en lørdag formiddag, og så har man lavet 10.000 på at lave sådan 4 ture med de der ubåde. Og de må så gå ind i at købe batterier til den næste. Fordi problemet var jo, at det der blev ved med at akkumulere, så lige pludselig fik jeg mulighed for at bygge verdens største amatørbyggede undervandsbåd. Nu skulle den gerne komme på skærmen. Gør den det? Meget store ubåde, der hænger i. Ja, okay. Her er vi oppe i en klasse. Det har aldrig været gjort før af amatører noget sted i verden på det her tidspunkt at bygge en undervandsbåd, der sådan set svarer til den halve størrelse af den flåden har. De ubåde flåden havde dengang her, de var cirka dobbelt op den her, men de kostede 500 millioner kroner. Hende her er kun 38 tons, men det er altså meget stort for en amatør designet undervandsbåd. Den var temmelig uegnet til at tjene de der penge med, som vi snakkede om før. Fordi den var simpelthen alt for stor, og det der var interessant med Nautilus, som den hedder, var at bruge den som oceangående fartøj. Så man skulle altså sejle i ganske mange timer for at komme ud et sted, hvor der er dybt nok til at dykke med den. Så den kunne egentlig ikke tjene penge. Men så opstod der en ny ting, og det var, at jeg begyndte at holde foredrag om de her projekter. Det kom lidt som et mirakel, og det gjorde det altså muligt på et tidspunkt at stå af fra mit erhverv. Jeg drev et lille opfinderkontor, som lavede, man kan kalde det, jeg løste specialopgaver for blandt andet Teknologisk Institut med at løse mekaniske ting for dem. Men det var jo arbejde, det var ikke noget, jeg havde passion i. Det var sjovt nok, men det var arbejde. Rapid prototyping, byg den her maskine, der kan det her, men hvad rager den maskine mig egentlig? Jo, den rager mig de 25.000, jeg får for den om 2 dage. Men det kunne jeg altså holde op med, og så koncentrere mig fuldt ud om at lave ting, jeg synes var spændende. Og det er opstået på grund af foredragsvirksomheden. Nu var det der med undervandsbåden ikke min eneste passion. Jeg lider også af en stærk interesse for luftskib, og jeg lider af en stærk interesse for flyvning. Ja, alle former for flyvning. Jeg har lige købt mit første fly og elsker at tage certifikat i det. Det er et fly, der kan lande på vandet og sådan noget, så det synes jeg er rigtig sjovt. Men min virkelige passion, den lå faktisk et andet sted. Nu skulle der gerne komme et billede af en affyringsrampe. Er vi på Cape Canaveral en gang i 60'erne? Må jeg lige se en gang. Nå, vi er stadigvæk på den. Der kom den. Nu er vi til det, der i virkeligheden har altid været min dybeste passion. Rumfart. Og det, jeg egentlig gerne vil have, det er, at jeg vil gerne have rumkapløb. Jeg vil gerne have en præsident, som går foran kongressen og siger, I believe this nation should commit itself. Commit itself to landing a man on the moon before this decade is out.
Og sådan en præsident havde de i Amerika for længe siden. I 1961 var der sådan en, der gik på scenen og sagde det der. Og så hang hele landet på hans commitment om at sende mennesker til månen. Og i løbet af bare 8 år, der lykkedes det altså amerikanerne at udvikle en rumfartsteknologi, som gjorde det muligt at køre bil på månen. Fuldstændig tåbeligt projekt. Fuldstændig pragtfuldt og fuldstændig fantastisk. Og aldrig før, aldrig siden har det lykkedes nogen at holde momentum i så lang periode i et højteknologiprojekt og ramme målet og ramme det præcist og gøre det før russerne. Og det ville jeg jo meget gerne også i mit eget liv. Så da jeg var en lille dreng, der boede i Høng på Vestjylland, så oprettede jeg min første rumhavn der, som fik navnet Cape Cosmos. Det var et lille trekantet stykke græs op bag ved skolen, og i det store frikvarter, der ville jeg altså så gå op og så affyre min til enhver tid nyeste rakethåb fra det der område. Og det gik ikke altid lige godt. Og det med Cape Cosmos er i virkeligheden det grundlæggende problem, hvis man gerne vil bygge sin egen rumraketter. Hvor i Guds navn skal vi fyre dem af henne? Nu er jeg jo så i den her verden, jeg er lige blevet færdig med den store undervandsbåd. Og jeg kan leve af foredrag, og jeg kan ikke bare leve af foredrag, jeg kan faktisk investere dem i fremtidige projekter. Jeg havde også lige et par jobs med en afslut, som var ret ekstraordinære. Jeg lavede blandt andet en ubådsballet, som gav penge nok til, at man kunne få et værksted op at stå, hvor man kunne bygge store, lange, spidse ting. Og det var jo alt det, der interesserede mig, store, lange, spidse ting, der kunne komme fantastiske steder. Så derfor kunne jeg starte mit eget rumprogram. Og det gjorde jeg så i 2008 sammen med Christian von Bengtson, en kammerat, hvor det første problem, vi stod med, var, hvor skal vi sende vores bemandede rumraket op fra? Løsningen er lige så enkel, som den i virkeligheden er smart. Vi skal ud på vandet. Lad os lige se en gang her. Nu tager vi en gang til, og så skal jeg lige se en gang. Hvad har vi så? Vi har et billede af en faldskærm. Altså, byg dit eget rumprogram. Det kræver en frygtelig masse kompetencer, skal løses. Og et af dem, det er, at man skal lære at lave faldskærme. Det var faktisk meget svært at købe faldskærmen, fordi når vi gik ud og sagde til dem, der skulle levere en faldskærm til vores projekt, og det var til et bemandet rumfartsprojekt, så lagde de på. Helt bogstaveligt. Det var umuligt at få folk i den konventionelle faldskærmsbranche til at arbejde med det, fordi de ligesom lagde på. Så vi endte med at sy vores egne faldskærme. Det her, det er en af dem. Og det er bare sådan et eksempel på mange af de ting, man skal til at løse. Og det, den hænger i på billedet der, vi tester den i vinden ude på Refshaleøen. Det er simpelthen den løsning, der opstod, som måtte være innovativ, som opstod for at kunne opsende sine egne meget store, meget kraftige løfteraketter med mennesker ombord. Hvis vi tager det næste billede, så skulle vi gerne se sådan en sejlende affyringsrampe. Det gør vi. Yes. Det, der er vigtigt ved det her billede, det er, at jeg i virkeligheden gjorde det, at jeg brugte undervandsbåden som bukserbåd. Det var det eneste skib, jeg havde. Så jeg brugte den som bukserbåd og affyrede altså raketterne fra den. Og løsningen på det var simpelthen at bygge et modul til Nautilus, så den kunne transportere en næsten 2 tons raket ud på havet, hvor den så kunne opsende det. Så på den måde så blev Nautilus faktisk til verdens første private ballistiske missilubåd. Så jeg er faktisk meget stolt af at have været den første, der gjorde det. Det er vejen til verdensherredømmet, fordi det her betød, at man for første gang i Danmark kunne bygge raketter i kæmpe skala. Og den tryghed, der ligger i at tage langt ud på vandet, hvor der ikke er fare for, at man rammer nogen beboede egne, når man laver sådan en opsendelse, den er uovertruffen. Hvis vi havde fået adgang til Launch Complex 39A på Kennedy Space Center, så havde man stadigvæk stået der og været bange for, hvad nu hvis den raket flyver op og så falder ned i den store samlebygning derovre, eller den måske rammer det museet, hvor der ligger en Saturn-raket. Det ville være rigtig ærgerligt at slå hul i den. Men ved at tage projektet ud på vandet, så opnåede vi en tilstand, hvor der ikke var nogen fare for nogen tredje mand. Der var risici for de mennesker, der var involveret i projektet, men der var ikke noget farligt for andre mennesker. Så up she goes. En af de ting, man kommer til at lære, når man kaster sig ud i sindssyge, ekstreme forretningsopstarter, det er, at det kritiske nød ikke nødvendigvis er produktet. Raketfolk kan godt lave raketter, der ikke springer i luften, men det er svært at lave organisationer, der ikke springer i luften. Det at få en stor gruppe mennesker til, i det her tilfælde, for de langt de fleste vedkommende, uden at de fik en krone for det, eller for alles vedkommende, uden at de fik en krone for det, til at bruge en frygtelig masse af deres tid på at udvikle raketteknologi og alle de associerede ting, det gør altså, at man bygger et atom, og for hver eneste gang, der kommer en ny person ind i det her atom, så nærmer man sig en kritisk masse, hvor det atom det sprænges, hvor det ender i fission. I erhvervslivet snakker man meget om fusion, men i den her slags projekter, der ender det som regel i fission, altså kernespaltning. Og det gjorde det også i det her tilfælde.
i 2014, der startede jeg så et nyt projekt, fordi altså Copenhagen Suborbital, som havde lavet den første raket, som faktisk endte med at lave fire meget gode og meget spændende raketeksperimenter, var kommet til et punkt, hvor det var nødvendigt at fissionere. Og lad os så se, hvad vi så har. Nå, ja, du kan se den der. Ja. Jeg springer en gang videre her. Det blev til Raketmassens Rumlaboratorium. Raketmassens Rumlaboratorium er en lille bitte virksomhed. For første gang, de andre har været foreninger. Det her, det er så endelig et APS. I Jylland, der siger de, at APS, det står for at prøve at sgu. Det kan jeg rigtig godt lide. Så jeg prøver at komme lidt mere over, en lille smule mere i det lidt mere kommercielt orienterede. Men det virker stadigvæk ved, at man laver fantastiske, sindssyge, utrolige, gakkede forsøg i det her laboratorium. Og så går man ud og fortæller historien om det, og det skaber så funding, så man kan lave det næste gakkede, sindssyge, fantastiske eksperiment. Det seneste, jeg har været med til at lave, det var et forsøg med en ballon. Opgaven var, at Danmarks Radio ringede. De skulle have gjort en studievært vægtløs. Han skulle prøve, hvordan det er at gå på månen, og hvordan det er at gå på Mars, og hvordan det er at gå på en asteroide, hvor man ikke vejer mere end nogle få kilo, eller måske nogle få gram. Og typisk for laboratoriet, så er der altid en løsning. I det her tilfælde, der havde jeg tilfældigvis fået bygget en flere hundrede kubikmeter stor ballon, sammen med nogle studerende fra DTU, to meget dygtige piger derudefra, havde været med til at bygge den her ballon i løbet af en formiddag. Og løsningen på, hvordan gør man en studievært næsten vægtløs, det var altså at koble en ballon til ham, og så fylde helium ind i den der ballon, indtil han i det her tilfælde så vejede 13 kilo svarende til, når han gik på månen. Og i den tilstand, der kan man altså springe 8-10 meter op i luften. Senere hen samme dag, så skulle han jo så til en asteroide, og der var ballonen ikke stor nok, men så har jeg en veninde, som er model, som så kom, og hun blev koblet til. Og vi fik justeret hende sådan, så når hun var i sine sko, så kunne hun stå på jorden. Og når hun tog skoene af, så lettede hun. Og det betød, at Elvira der blev altså det første menneske, der fløj i en flyvemaskine, bygget af Peter Madsen på en formiddag sammen med to studerende, op i 20 meters højde, langt over rullestolshøjde. Og som jeg oplevede det, da hun kom ned igen, havde hun haft en skøn dag. Og det her alt sammen handler om, det er at have skønne dage og skønne oplevelser, og ture kaste sig ud i at flyve en hjemmelavet ballon, lavet af plastikfolie fra Netto. At ture gøre ting og få det gode liv ud af det. Tak skal I have. Peter Raket Madsen, giv ham lige en stor hånd. Og at Peter han lever og ånder for den verden, han lige har beskrevet for jer, det kan jeg skrive under på, da jeg ringede til ham i søndags. Der var vores telefonsamtale foregik, mens Peter han fyldte helium på en zeppeliner droner under hele samtalen. Nå, der er ikke så mange af dem, men der findes nogen. Vi er nogle kvindelige iværksættere. Nu skal I møde to af dem. De er ingeniører fra DTU, og de står bag virksomheden i Nuneo. Og I kan høre Katrine Kott og Serap Sahin, som står bag hoftepatientproduktet HipStop. Velkommen til dem. Hvad lige før I får. Ja, men jeg er Katrine, og det er Sera, og vi kommer fra Inoneo, som er en lille virksomhed i Roskilde. Tak. Jeg skal starte med lige hurtigt at fortælle ultrakort om vores produkt og vores virksomhed, og så tager Sera over og fortæller om den funding og den investering, vi har fået. Vi er uddannede civilingeniører fra DTU. Vi har læst medicin og teknologi. Og det er også i løbet af vores uddannelse, at det her, ideen til det her produkt er blevet genereret. Hvad trykker jeg så på? Vi har udviklet en hoftebandage, som skal hjælpe hofteopererede patienter. Det er sådan, når man får indsat en kunstig hofte, så er der nogle af de her patienter, som oplever, at deres hofte efterfølgende går i led. Det er både meget smertefuldt for patienten, og det er også omkostningstungt. De her patienter, de skal ofte reopereres, og de starter om igen med deres rehabiliteringsperiode. Så vi har udviklet HipStop, som helt skal forhindre, at de her hofteskred, de sker. Der er andre eksisterende løsninger på markedet allerede, men det er sådan nogle store, tunge monstre, skulle jeg sige, man får på, som er lavet plastikskaller og aluminiumshængselled.
Det, der gør vores produkt unikt, og det, som gør, at vi adskiller os fra de eksisterende trusser på markedet, det er, at vores er mere komfortabel for patienten at have på, og det øger compliance. Vi er faktisk det eneste i verden, der har sådan en helt blød hoftebandage syet helt i tekstil. Som jeg sagde hurtigt før, så blev ideen genereret i et bachelorprojekt på DTU tilbage i 2009, og den blev efterfølgende patenteret. Senere så skriver Serap og jeg vores kandidatspeciale sammen, og vi vælger at gå videre med den her hoftebandage og optimere på designet. Vi bliver færdige, heldigvis, og så står vi efter, vi har afleveret vores speciale, og vi står med en patenteret løsning. Vi står med en bandage, vi selv har siddet og syet derhjemme i køkkenet, men vi har ikke nogen penge, og vi ved helt ærligt overhovedet ikke, hvad vi skal gøre og stille op med det her. Heldigvis så bliver vi gjort opmærksom på de tilbud, der eksisterer, hvor man kan få sparring, når man er i sådan en situation, som vi var i. Og derfor så gik vi til blandt andet vores regionale væksthus, hvor vi fik sparring omkring alt fra forretningsplan til budgetter osv. Så har vi været inde over Accelerate i København. Og sidst men ikke mindst, så kom vi i kontakt med Connect Danmark, som har hjulpet os rigtig meget. Det er faktisk alt fra at kigge vores forretningsplan igennem, øve vores pitch med os, og de har bistået os, når vi skulle gennemlæse kontrakter osv. Og alt det her, sammen med selvfølgelig med den funding og den investering, som vi selv kommer ind på, som vi har fået, gjorde, at vi kunne etablere vores virksomhed i starten af 2014. Senere så hjalp Connect Danmark så også med at få etableret en professionel bestyrelse, og sammen med dem har vi fået etableret en forretning og fået et klinisk studie i gang, som skal bevise, at bandagen virker. Og vi sælger allerede til flere hospitaler i fire regioner i Danmark. Det næste, vi står overfor, det er, at vi skal til udlandet. Så vi står overfor at tage det næste skridt. Vi skal ud og finde noget fremtidig finansiering, så vi kan løfte vores forretning derhen. Ja. Ja, og så skal jeg fortælle lidt om, hvordan vi fik penge, og hvor vi fik penge fra. Vi fik først omkring 500.000 kroner fra Vækstforum Sjælland. Og det gjorde vi igennem vores uddannelsesinstitution. Det to hjalp os faktisk med det. Og der fik vi, ja, så sagt, lidt over 500.000 kroner. Og så fik vi efterfølgende 100.000 af Copenhagen Spinout. Og så mødte vi Syddansk Teknologisk Innovation. Nu skal jeg lige se her. Hvad trykker man? Er det på den der? Hvad? Sådan der tror jeg faktisk, jeg gør. Vi mødte Syddansk Teknologisk Innovation. Vi rendte ind i en investment manager, som fandt vores produkt interessant. Og SDTI var relevante for os, fordi at de er gode inden for velfærdsteknologi. Så efter at præsentere vores forretningsplan til dem, så gjorde vi det, at vi pitchede tre gange. En gang for investment manageren, en gang for direktøren, og så en gang for hele bestyrelsen. Og det endte så ud i, at vi fik finansiering december 13. Og vi fik, som der står på slidet, tror jeg, et eller andet sted, 2,3 millioner kroner. Yes, og hvorfor er det godt for os, hvorfor har det været godt for os at få en investor med på holdet? Det har det været først og fremmest, fordi vi kan udnytte deres netværk. De har en masse folk i deres forskerpakker, som kan hjælpe os med alt fra finansiering til produktudvikling. Og ja, de har en masse mennesker, som vi kan trække på. Og så vil jeg også have lov at sige, at man skal ikke være bange for at dele kagen. Det kan godt være, at Katrine og jeg vil få mere ud af, måske hvis vi blev giga store, at vi beholder alle millionerne for os selv. Men muligheden havde også været, at vi måske slet ikke var blevet en virksomhed, hvis der var, at SDT ikke havde hjulpet os. Så det har i hvert fald været en fordel for os. Ja, og hvad mere? Ja, og så skal man også huske på, at tingene koster mere, end man går og regner med, og tingene tager længere tid, end man går og tror. Vi troede, at vi allerede efter et halvt år, at vi havde dækket hele Europa.
vi har ikke dækket Europa endnu. Så det tager længere tid, og det koster rigtig, rigtig meget. Specielt når det er et medicinsk udstyr produkt. Ja. Det vigtigste, vi har lært, det er, at... lad mig give et eksempel. Vi var ude og snakke med en investor, før vi mødte SDTE. Og vi blev kastet ud i det. Og vi kom med en 30-sider så lang forretningsplan, fordi det var sådan, vi troede, det skulle være. Og der stod en masse ting, som vi ikke selv fattede en brik af, som vi selvfølgelig havde copy-pastet. der var en masse ting omkring noget, hvordan man kom ind på markedet osv. Og det har vi selvfølgelig, med vores forretningsplan. Og vi fandt ud af, at det var ikke den måde, man skulle få fat i en investor på. Man skal have en forretningsplan, ja, men det kan sagtens være 7 siders PowerPoint. Hvad er det ting med i, og hvad er det relevante ting? Selvfølgelig produktet, fordi produktet er relevant, men det investoren er interesseret i, det er, hvordan kommer vi til at tjene penge, og hvordan kommer de til at tjene penge. Så kort om produktet er ikke så teknisk, det har ingeniøren tendens til lidt at gøre. Men vi er gode til at nørde vores eget produkt, og det tror jeg, de fleste værksætter er. Men det handler altså også rigtig, rigtig meget om, hvordan de får pengene igen. Det er faktisk det, de er mest interesserede i. Ja, og så vores erfaring. Jamen, vær ydmyg og erkend, at du ikke ved alt. Vi vidste ikke alt. Vi vidste måske kun noget om produktudvikling. Vi vidste ikke noget om, hvordan det foregik ude i hospitalsmiljøet. Vi vidste ikke noget om, om penge, revision, hvad alt det. Alt det hele pakken omkring iværksætteriet, der er mange ting, vi ikke vidste. Og der har vi selvfølgelig trukket på en masse mennesker, både inden for vores innovationsmiljø, SDTE, men også i form af alle de frivillige organisationer, der er ude i landet, som Katrine nævnte, Connect Danmark, Accelerace, der er Facebook-grupper, man kan benytte sig af, der er Amino-grupper, man kan benytte sig af. Altså brug dem, der er rigtig mange, der gerne vil hjælpe, og vi har fået rigtig meget hjælp af folk, som selv folk, der har fuldtidsjob, som bare har hjulpet os. Så brug dem, hvis det er. Ja, og så lige en ting. Vær realistisk omkring jeres produkt og hvad det kan. Man skal ikke være... Man må gerne være optimistisk, men man skal også være realistisk. Vores produkt er et nicheprodukt, og der var mange, der ikke troede på det. Vi fik overbevist de fleste, og er her så i dag. Men vi ved også godt, at det ikke er det nye Skype eller det nye Facebook. Så vi ved også godt, at hvis virksomheden skal fortsætte, så skal vi have et nyt produkt til. Så vær realistisk omkring det. Og så til sidst, husk, at I kender jeres produkt bedst. Der er mange, der vil tro, at de kender det meget bedre end jer, men I er faktisk de bedste sælgere, og det er faktisk den måde, at I kom frem på. Ja. Yes. Tak til Katrine Kotz og Serap Sahin, og I kan stille spørgsmål til dem til sidst i den her time. Nu er det mig en glæde at præsentere Jesper K. Thomsen, som har lavet sådan en ny medicinhusker, som jo altså hjælper sundhedspersonale og borgere. Lad os høre hans historie. Jesper, jeg skal fortælle jer om Dose System. Og rejsen med det her medicinhuskersystem. Min historie den er, at jeg er designer, industriel designer, og har en tegnestue, som hedder Jesper K. Thomsen APS. Men det er i sig selv en iværksættervirksomhed, og jeg har gennem de sidste 15 år tegnet møbler, armbåndsure og belysning for de diverse danske og internationale virksomheder. På et tidspunkt for en 3-4 år siden blev jeg ramt lidt af muren, ringer en kunde, kan du tegne en ny stol til mig? Ja, det kan jeg godt. Hvordan skal den se ud? Jamen, den skal have 4 ben, et sæde og en ryg. Som der. Ja. Og den er der jo. Altså, hvorfor skal jeg egentlig det? Det var sådan en... Jeg blev bare ramt af det der, kigge mig selv i spejlet. Hvad skal det gøre godt for? Så jeg lavede sådan et dogme til mig selv, som hed design med berettigelse. Jeg ville løse nogle problemer, og de problemer, de skulle kunne blive til en potentiel forretning. Og det her, det var i den sammenhæng, kan man sige, hvor jeg arbejder med ikke kunderelaterede opgaver. En ting er, når en kunde ringer og gerne vil have en stol, selvfølgelig laver jeg da stolen, og selvfølgelig gør det så godt, jeg kan, for vi skal tjene nogle penge. Men i stedet for at sidde og pitche på kunder med en ny lysestage eller en ny stol, så lavede jeg det her begreb, design med berettigelse, og tænkte, det er det, jeg skal prøve at lede efter og leve efter i mit arbejdsliv. Og for at kunne lave noget, som giver mening, så skal du også finde nogle problemer, du kan løse. Og jeg faldt over den her overskrift, der har været en masse om det i pressen, og TV-avisen osv., med ældre borgere, der ikke får deres medicin.
den del er et meget, meget komplekst problem, og jeg kunne ikke håndtere det hele, men lige det her med medicin til tiden, der tænkte jeg, at der må man kunne gøre et eller andet. Så jeg kastede mig over opgaven, og igen et af de andre punkter i mit dogme, det var, at der skulle kunne være noget forretning bagved. Så jeg skulle prøve at finde ud af, hvor stor er det her problem. Og jeg dykkede lidt ned i patientombudets tabeller og fandt ud af, at der sker ca. 60.000 utilsigtede hændelser om året, som har at gøre med manglende medicingivning eller forkert medicingivning. Så der var nok at tage fat på. Utilsigtede hændelser, det er begreb, man bruger i det offentlige, som omhandler fejl eller mangler i forbindelse med pleje af borgere. Og 60.000, det er så det, der er indberettet. Og tallet kan formentlig være meget større. Så jeg havde et problem, og jeg havde også et potentielt marked, hvis jeg kunne løse det. Nu er jeg jo designer og har haft meget med møbler og uger osv. at gøre, så det var jo ikke lige mit kerneområde, det her. Så jeg har forsøgt at skabe mig en masse viden, og det gør man så ved at involvere nogle folk, som arbejder i området og som har kendskab til området. Så jeg havde sådan en større alliance af mennesker, jeg gik til for at skabe det her produkt. Og den vigtigste partner i den forbindelse blev noget, der hed Lev Vel. Det var en organisation, som bestod af Væksthus Hovedstaden, Delta, Pharmacon, Alexandra Instituttet, altså forskellige vidensinstitutter, der er gået sammen for at afdække compliance-området inden for medicingivning. De har lavet en rapport, som viste, at jamen, der var klart et problem her, og der var også et hul for et produkt, som kunne løse det. Og jeg var også heldig at få lidt midler til at lave en første prototype. Det er den, der er ude til højre. Nej, det må så være venstre. Jeg lavede en prototype ved siden af, at jeg på min studie arbejdede med for mine kunder. Den her prototype, den kom jeg i nogle OPI-samarbejder med. Jeg fik lavet sådan et offentligt privat innovationsarbejde med Gentofte Kommune og Københavns Kommune, som testede den her bandit. Den virkede. Borgerne de fik deres medicin til tiden. Borgere kunne blive selvhjulpende. Kommunen kunne spare nogle penge, så alt var godt. Men det var den første prototype. Der var også ting, der kunne gøres bedre. Og der stod jeg lidt i et skisme. Hvad skal jeg gøre nu? Skal jeg sige, det var det, og så prøve at sælge den til en producent, eller skal jeg tage den skridtet videre? Og det gjorde jeg så. Jeg var rundt på en tur over et år til 40 forskellige kommuner og snakkede med sundhedsfaglige personale, borgere og test på 15, i 15 kommuner. Og al den læring, al den det samarbejde, der opstod mellem mig og mine potentielle kunder, det blev så til det endelige produkt, den her dosecan. I kan se den op på SDT-stand. Så det har været i høj grad en co-creation, brugerinddragelse, som er endt med et produkt, som der faktisk er et behov for. Og casen er jo så, vi havde et problem, vi havde et marked, vi har nogle potentielle aftagere og et produkt, og det er så det, der kan lede til penge i forhold til en investor. Fordi jeg havde de første fire punkter, der kunne så gå til SDT, som endte med at syndikere med VTI og min partner Frank, Frank Virum, som har været en sparringspartner gennem projektet, og det gav så penge. Så igen, jeg vil sige, forretningsplanen behøver ikke at være så besværlig igen. Det handler om at have ingredienserne, som kan blive til et brød, der kan vokse større. Lige kort fortalt om Dose System. Altså, det var så udviklet på min lille tegnestue for at få en tidslinje. Jeg brugte 2 år selv på at udvikle det. Gik til nogle investorer i maj måned sidste år. Fik nogle penge, og så brugte vi et halvt år på at gøre det færdigt. Det var 13 plastværktøjer. Det er en back-end elektronik. Det er 3 apps. Men det fik vi lavet på et halvt år og kom så på markedet i januar i år. Og det er allerede solgt ind til 16 kommuner, og det ved jeg ikke, om det siger så meget, men hvis jeg arbejder med salg til det offentlige, så går det ikke så stærkt, som man kunne ønske sig. Så det er faktisk rigtig godt. Og de er glade af det, og det virker. Så vi render med meget mere salg meget hurtigt. Vi har allerede fået en partner og salg i Norge. Og som det sidste lille punkt, jeg skrev der, det var fordi, jeg opdagede i sidste uge, at Gartner, jeg ved ikke, om I kender Gartner, det er et kæmpe analyseinstitut i USA, som analyserer, hvad der sker inden for teknologi. Og de bragte vores lille Dose System op på deres årskongres i sidste uge i en keynote, og sagde, at der var noget, man skulle holde øje med her. Så det var lidt fedt for en lille virksomhed her, at der er nogen derovre, der holder øje. Så det var lige kort fortalt om min rejse og Dose System. Tak til Jesper, og nu har I altså hørt 3 iværksætterhistorier.
som er gået pro, især de to sidste her, som jo handler om velfærdsteknologi, er det jo gået rigtig, rigtig stærkt for. Og blandt andet fordi de har haft nogle gode partnere og investorer. Nu skal vi høre en af de investorer, som har hjulpet de to velfærdsteknologifirmaer, som vi hørte om her. Og det er Bjarne Henning Jensen, direktør i SDTI, og det var et ord, I hørte lige for lidt siden. Det betyder altså Syddansk Teknologisk Innovation. Og Bjarne, han hjælper blandt andet, han tør satse tidligt på startup-virksomheder, og så modne dem, hjælpe dem til at kunne få måske endnu flere investorer på banen. Det glæder vi os til at høre. Hvorfor valgte du at støtte lige præcis de her to virksomheder, Bjarne? Jamen tak. Jamen, vi arbejder, som det bliver nævnt, inden for en beskeden række områder herunder velfærdsteknologi. Og når vi ser en virksomhed som InnoNeo, og når vi ser en virksomhed som Dose Systems, så er vores første overvejelse, at de i et space, hvor vi har netværk, og hvor vi har en begrebsverden, vi kan finde ud af, og hvor vi kan gøre en forskel for selskabet i et samarbejde. Og det næste, vi ser på, jamen, det er, når det gør sig gældende, kan de mennesker, vi mødes med, overskue en forretning, kan vi se, hvorfor de vil være iværksættere, tror vi på, at de vil drive værket. Og når de to forhold er på plads, at vi kan gøre en forskel, og vi møder nogle mennesker, der faktisk er iværksætter, der faktisk vil, faktisk også kan, så begynder vi at se på, jamen er der en plan, vi kan hjælpe med at accelerere, vi kan gøre sikrere, vi kan gøre mere succesfuld, end man kunne uden os. Så på de spørgsmål, hvorfor vi investerede i InnoNeo og i Dose Systems, jamen der er svaret ganske kort. Vi mødte nogle fantastiske iværksættere inden for space, hvor vi har lidt fodfæste, og hvor vi føler os fuldstændig trygge ved, at vores penge kan gøre en forskel for de selskaber. Når vi ser på andre selskaber, vi møder nogle 100 stykker om året, så deler de sig i tre kategorier. Der er nogen, for hvem det at blive iværksætter er sådan en ny idé. Og det kan være en god idé. Der er også for nogen, at det er en lidt skræmmende idé, når de opdager, hvad det indebærer. Vi møder også selskaber, som i bund og grund er projekter, der ikke har en forretning i den anden ende som formål, men et eller andet sted bare brug for nogle penge. Og så møder vi endelig de her meget gennemarbejdede cases, som vi lige har set et par stykker af. Hvis vi ser på SDTI's forretning, så har vi i dag et par 70 selskaber i vores portefølje. De har typisk været der i størrelsesorden 3 år. De breder sig inden for velfærdsteknologi som cirka en tredjedel, inden for industri og cleantech som en anden tredjedel, og inden for big data som den sidste tredjedel. De selskaber har alle sammen et livsforløb, hvor vi er den tidlige investor. De har typisk forberedt sig lige så godt, som vi hørte, at Katrine Serap har, og som Jesper har. Kommer med et velgennemarbejdet forretningsgrundlag. Og med vores første investering egentlig bliver løftet frem til, at er der brug for flere penge, så er man også moden til at kunne få investorer ind, som typisk investerer i senere og mindre risikofyldte virksomheder, end vi gør. Og hvis vi ser på succeshistorierne, så har vi flashet et par stykker på vores stand nede i den anden halv. Et selskab, der hedder Universal Robots, gik vi ind i 2008. Vækstfonden kom ind efterfølgende også. Med vores penge som det første, Vækstfonden som det næste, stifterfamilien som det tredje, fik man bygget den forretning op, som her i maj blev solgt for 1,9 milliarder kroner. Det er jo en væksthistorie og en succeshistorie, der er svær at slå. Men omvendt også en væksthistorie, og forhåbentlig succeshistorie, vi har relativt mange af. Og hvis man ser på, hvor er det, at andre investorer kigger efter os, så er det primært, at vi har risikovilligheden til at gå ind som de første, og risikovilligheden til at gå ind i de her områder, når vi kan se noget håbefuldt, og vi kan se, at der er et forretningspotentiale, der er stort, og vi kan se, at vi kan gøre en forskel. Jeg bliver spurgt tit, hvad vi forestiller os, der skal ske med iværksættervirksomheden, når vi først er kommet ind. Og det vil sige, at der er øvelse 1 jo at sikre, at den plan, man har lavet, den kan blive gennemført. Og der er tre ingredienser i det. Den første er at holde styr på likviditeten. Den næste er at holde styr på de nære forretningsmål. Og det sidste er godt humør i forretningen. Af de tre ting, så plejer det at lykkes. Jeg tror, det er det, jeg vil sige om ordet. Giv en stor hånd til Bjarne Henning Jensen. Tak for det, Bjarne.
Og nu har I hørt Bjarne, der er direktør i Syddansk Teknologisk Innovation. Og selvom de hjælper rigtig mange iværksættere, så har de jo også nogle fokusområder, som de ligesom satser på. Det vil sige, at man skal være inden for nogle bestemte produkter og bestemte brancher for at kunne komme i betragtning hos Bjarne. Men der er jo også det, der hedder crowdfunding, som jo dybest set er os alle sammen, der synes, at hvis ideen er god nok, så vil jeg godt lige give lidt af mine sparepenge for, at du kan komme videre, kære iværksætter. Og det skal vi netop høre om nu, hvor vi har Michael Arns på scenen, som er stifter af crowdfunding-platformen Boomerang. Og Michael, han tog faktisk crowdfunding til Danmark for 5 år siden, så lad os høre lidt om fordele og ulemper ved det, og nogle gode råd om, hvornår det i særlig grad passer sig for en iværksætter at søge crowdfunding. Værsgo, Michael. Tak skal du have, og tak fordi jeg måtte komme. Jeg vil starte med at spørge, hvem ved, hvad crowdfunding er? Op med hånden. Super, godt. Vi er i et godt selskab, kan jeg se. Er der nogen, der har prøvet at støtte et crowdfunding-projekt på en eller anden platform, et eller andet sted i verden? Okay, lidt færre. Er der nogen, der har haft et crowdfunding-projekt på en eller anden platform, et eller andet sted i verden? Wow, der sidder en mand derovre. Hvad var det for et projekt? Okay, en lille gadget til at samle der. Fantastisk. Okay. Godt. Som I nok kunne fornemme på det hele, så er crowdfunding, på trods af, at det har været i gang i Danmark de sidste 5 år, stadigvæk som i sin spædevår. Og jeg er kommet her for at fortælle jer lidt om, selvfølgelig, hvad det er. Det ved I et fleste, så det springer hurtigt henover. Så jeg fortæller jer om nogle af fordele og ulemperne, og giver jer nogle gode råd til, hvis I kunne forestille jer, at skulle i gang med at crowdfunde. Lidt historie først. Det er for 5 år siden, da jeg startede, der var der ikke kæft der ind til crowdfunding i Danmark, og det er der for så vidt stadigvæk heller ikke. Så vi er en lille eksklusiv klub her, og jeg håber, I vil være med til at sprede det gode budskab, når vi går herfra i dag. Altså, crowdfunding er en ny type af finansiering, som passer meget godt ind i den normale fødekæde, som er repræsenteret andre steder her i dag. Det er den aller tidligste finansiering, hvor man kan komme ud og prøve at få valideret sin idé eller sit produkt, i stedet for at rende for andre folk på dørene, hvor man egentlig højst sandsynligt får et afslag. Så kan man spørge crowden, og det er ligesom at forsøge at få crowden i tale. Ikke bare ved at give dem mulighed for at komme med gode idéer til dit produkt eller dit projekt, men også så sandelig bede dem om de her penge, som de selv støtter med i et selvvalgt beløb af en eller anden slags, for ligesom at prøve at få skudt det her projekt i gang. Og der kan man sige, at der er rigtig mange fordele i det, fordi tit når man er iværksætter, så sidder man jo der med sin egen lille idé og prøver at udvikle den. Forhåbentlig har man nogle gange et team med sig, det vil være en rigtig god idé i hvert fald. Men der er det her wisdom of the crowd begreb, som vi arbejder rigtig meget med, både inden for Boomerang, men også inden for Dansk Crowdfunding Forening, som jeg stiftede for 2 år siden. Hvor simpelthen prøver at delagtiggøre folk i den proces, man er i, når man er iværksætter, enten af et produkt eller et projekt. Og det er faktisk en af de allerstørste fordele ved crowdfunding. Man skulle tro, at det umiddelbart var fundingen. Når vi spørger projektindehaver, når de er færdige med at crowdfunde et eller andet sted i verden på Boomerang, eller Kickstarter, eller Indiegogo, så spørger vi altid, hvad var så det vigtigste, du fik ud af det her? Og der skulle man jo umiddelbart tro, at alle folk de svarede fundingen, altså pengene. Og det, der er selvfølgelig også super vigtigt, men det, at de fleste folk faktisk svarer, det er, at den allerstørste fordel, og det, vi har lært allermest af ved at crowdfunde, det er rent faktisk, at vi fik et kæmpe netværk. Vi fik udvidet vores netværk. Folk, de begyndte faktisk at blive medskabende i vores proces og vores produkt. Og det åbner jo op til en helt ny verden af muligheder, når man lige pludselig går fra at være soloiværksætter, hvis det er det, man er, til at være en helt crowd, der kan crowdsource sit projekt eller sit produkt. Og det er faktisk den væsentligste sådan ting, at folk de siger til os, når vi spørger om at fortælle dem, hvad er det vigtigste. Og så kommer pengene selvfølgelig lige umiddelbart bagefter. Og det der med at holde en god kontakt til sin crowd og delagtiggøre dem, det er virkelig en god investering, fordi man kan sige, ikke bare i det aktuelle projekt eller det aktuelle produkt, men også hvis man nu er serieværksætter og kommer ind over nogle andre typer af projekter i fremtiden, som også skal crowdfundes eller på anden måde investeres i, jamen så kan man jo tage den her crowd med, man har fra sit første projekt, den har man jo fået ejerskab over i en eller anden forstand. Den tager man så med over i de næste projekter, så man kan starte på et lidt højere niveau, end man gjorde første gang. Og det kan man sige, det er også en af ulemperne, det er, at der lige pludselig, man åbner lige pludselig op på hvid gab, og så siger man, prøv at se mit projekt, prøv at se mit produkt, og der står højst sandsynligt nogle advokater rundt omkring, som vil snakke om intellektuelle rettigheder, og pas nu på, at du ikke afslører det hele, og alle de her ting. Og det er også valide punkter, som man selvfølgelig skal have gjort op med sig selv, inden man starter. Jeg vil så sige, at de fleste af projekterne, som bliver crowdfundet i dag, er kendetegnet ved, at
det vigtigste her, det er, at man får dem hurtigt ud på markedet, og man får skabt den hype, der kan opstå, fordi crowdfunding som begreb, ikke så meget herhjemme endnu, men måske mere i USA og andre lande, har fået en hype omkring sig, der gør, at der pressen er enormt opmærksom på, hvad der sker på diverse crowdfunding-platforme. Og der har også været rigtig mange gode danske projekter, som af forskellige årsager ikke ville kunne blive crowdfundet i Danmark, primært fordi, at crowdfunding-markedet i Danmark, det er stadigvæk ikke sådan rigtig modent endnu. Jeg tror, det største enkeltstående projekt, vi har haft herhjemme, det har været 330.000 kroner, hvor mod alle kender jo beløbene for Kickstarter, hvor der var en mand, der fik opfundet en køletaske med en CD-afspiller, jeg kunne hjælpe, men man ikke fik crowdfundet 12 millioner dollar på sådan en fuldstændig åndssvagt køletaske. Ikke? Så der er jo rigtig mange danske projekter, som smutter til udlandske platformer. Det giver rigtig, rigtig god mening ofte at gøre det. Og lige så ofte, synes jeg, så giver det god mening at lade være. Fordi crowdfunding handler jo også om, hvor er ens netværk? Hvor er den crowd, der skal være med til at funde sit projekt? Ikke? Og der kan man sige, at tallene viser meget tydeligt, at 40% af den funding, man får ind via en crowdfunding-platform, kommer fra det, som man vil kalde det nære netværk. Det vil sige, det er de tre F'er, vi opererer med. Det er friends, families og fools. Det er der, pengene umiddelbart kommer fra til at starte med. Det er også dem, du får hurtigst fat i, og de penge vil man få fat i, uanset hvordan man fundede sit projekt. Men derimod de sidste 60%, og det er en af de ulemperne, eller ikke ulemper, men udfordringerne ved crowdfunding, det er, at det er rent salgsarbejde fra de 40% op til de 100. For der skal du høre ud og have fat i en crowd, du ikke kender på forhånd, og så ikke kender dig. Det vil så sige, at det her markedsføringen og den plan, man har lagt for at markedsføre sit projekt, det spiller ind, og det er rigtig, rigtig vigtigt. Og det sker, og det bliver der lavet rigtig mange planer omkring, altså markedsføringsplaner og også strategiplaner for, hvilke nogle kanaler skal vi ud i for at ramme den her crowd. Og det skal så være et andet råd, det er, at det at tro på, at man kan crowdfunde, og det er nemt, og det er de nemme penge, fordi når man læser historierne i pressen om, at så lå man på Kickstarter i en uge, eller boomerang i 14 dage, og så havde man lige pludselig 100.000 i banken. Det er ikke sådan, de fleste historier det er. De fleste historier handler altså om, at det skal være nøje planlagt, og det skal være nøje gennemtænkt. Og man behøver ikke lige sted at lave en forretningsplan, men i hvert fald en crowdfunding-projektplan for, hvordan man vil rulle det her projekt ud. Og så derfra er det rent faktisk sindssygt hårdt arbejde. Så det skulle være et andet råd herfra. Hvad kom vi til? Det kan jeg ikke engang huske. Vi er ved at være der, tror du. Jamen, jeg vil bare sige, at fordi når jeg holder foredrag omkring det her, så er der altid en eller anden revisortype, der sidder nede i salen og siger, ej, men er det også nu lovligt, og hvad med skat, og hvad med moms og sådan noget? Det er et super validt spørgsmål, fordi vi bor i Danmark, og der var det så heldigt, og lad mig blive den afsluttende bemærkning herfra, at da jeg stiftede Dansk Crowdfunding-forening for 2 år siden, sammen med en fyr, der hedder Frederik, gjorde vi det, fordi vi manglede et politisk ståsted simpelthen. Og vi begyndte simpelthen at lobby på Christiansborg og i en masse interesseorganisationer og blive partner med Dansk Erhverv og Dansk Industri ret hurtigt. Og det arbejde, det har så resulteret i, at faktisk i maj i år, der udgav, efter at jeg havde været med i den forrige regerings vækstplan, der udgav Erhvervsstyrelsen, eller regeringen, en crowdfunding-rapport, som simpelthen har sat de regulatoriske rammer for alle 4 typer af crowdfunding, der findes i dag. Det er donations-crowdfunding, reward-baseret crowdfunding, låne-crowdfunding og ikke mindst aktie-crowdfunding, som nu er blevet lovlige i Danmark. Vi har i hvert fald fået skitserende rammerne for de 4 typer af crowdfunding. Så i dag er der ikke nogen undskyldning for ikke at gøre det. Og der ligger vejledninger både på Skats hjemmeside og på iværk.dk, og ellers kan man søge i det uendelige hav af information, der også ligger på min egen hjemmeside på marenhusen.dk. Tusind tak. Tak. Michael Ejes, mine damer og herrer, mand, der tog crowdfunding til Danmark. Du må gerne blive her, Michael. Vi skal faktisk have alle sammen op på scenen nu, fordi nu er det jeres tur til at stille spørgsmål omkring, hvordan man får kapital, og hvad der ligesom skal til, hvad man skal have klar for at gøre sig interessant over for investorer. Så stil alle de spørgsmål, I har, og der er ikke nogen, der er dumme i dag. Alt er tilladt at spørge om i hvert fald. Noget af det, jeg tænkte på, da I var på, Katrine og Sarah, det var, hvordan pokker finder man sådan rundt i junglen af alle de hjælpere, der er på iværksætterområdet. Jeg tænker, det må være rigtig, rigtig svært, fordi der er rigtig, rigtig mange, der mener, at man kan hjælpe iværksættere. Så hvordan finder man ud af, hvad der er det rigtige for en selv? Ja. Ja, jeg ved det ikke. Altså, vi har jo, når du først lærer en person at kende, så kender de oftest nogen, og det er faktisk lidt på den måde. Det er lidt en dominoeffekt faktisk. Mange af dem, vi har lært at kende, det er fordi, der var en revisor, som kendte en, som kendte en, som kendte en, som kendte en. Så det, så ofte så kommer lidt af sig selv. Har alle dem, I har mødt, har de så været mennesker, I kunne stole på, og som rent faktisk havde den viden, der skulle til, eller er det en jungle derude? Jeg synes faktisk ikke, det er en jungle. Altså, jeg synes faktisk, de fleste har været sådan... De fleste har godt kunnet...
få rigtig meget hjælp af. Ja. Der har været nogen, hvor man tænker, nej, det var ikke lige, det var ikke lige et match, eller de kunne ikke lige hjælpe os, men dem får man hurtigt sorteret fra. Ja. Og hvad tænker du, Jesper, hvordan har det været for dig? Jamen, det er lidt det samme. Altså, man finder hurtigt ud af, om kemien er der, om viden er der, man har brug for, fordi der er rigtig mange, der gerne vil byde sig til, og der er rigtig mange, som mener, at nu skal lige høre, så vil du gøre det meget bedre på den måde. Og rigtig mange råd er gode, men der er selvfølgelig også dårlige, og det tror jeg, det er lidt en mavefornemmelse, hvor er jeg på vej hen, og hvad vil jeg i forhold til det, jeg lige bliver mødt med nu. Bjarne, jeg tænker, hvor langt skal man være nået i at udvikle sin idé, før det er gavnligt at komme til en mand som dig? Jamen, der behøver man ikke have den så specielt langt udviklet. Vi tager os den frihed, når vi ser en idé, som trænger til at blive modent yderligere, og fortælle folk, at den trænger til at blive modent yderligere, og de er velkommen til at komme tilbage. Og det er mit indtryk, at langt de fleste af dem, som på den måde altså får et afslag, jo omvendt også får en hjælpende hånd til at kigge i en retning, hvor de kan komme videre og få idéen modent yderligere. Så det er ikke noget nederlag at skulle komme igen til jer? Nej, det er det bestemt ikke. Nej. Er der nogen af jer, der har spørgsmål? Så kom ind med dem. Michael, jeg synes, det var ret sjovt, du sagde, at 40% er friends, fools and family, og 60% er egentlig at skulle ud og sælge det til nogen, man ikke kender. Altså, min egen søn er et eksempel på, at han har fået en kontrakt med Gyldendals forlag, fordi han først var inde på dit site og crowdfundet. Altså, kan man sige, at i dag, der er det vigtigt i hvert fald for nogle investorer, måske især crowdfunding, det er vigtigt for nogle investorer, at ligesom få bevist, at ja, der er nogle kunder derude, der synes, din idé er god, at de gerne vil købe dit produkt. Altså, er det man kan bruge jer til, ligesom at bevise over for nogle mere seriøse investorer, som Bjarne er eksponent for, at ja, der er nogen, der gerne vil købe produktet. Er det sådan, det foregår, eller hvad? Ja, det er også en af de gode ting ved crowdfunding, og det skal ikke være en ren hyldesang til det, men det er jo klart, at du får crowden til at validere det produkt eller det projekt, du har gang i, for at minimere nogle af de risici, som Bjarne for eksempel vil kigge efter, når folk næste gang kommer til ham. Og der kan man sige, der er crowdfunding et rigtig fedt redskab, fordi vi har jo de her fire typer af crowdfunding, som jeg nævnte før. Man kan starte på en reward-baseret crowdfunding-platform, som Boomerang eller Kickstarter, som din søn også gjorde. Det er så for at få valideret, jamen, er der nogen, der vil kaste penge efter mit projekt på det her niveau? Og så kan man sige, hvis det nu var en virksomhed som Jespers, som producerede nogle produkter, jamen, så kunne man bagefter tage det videre i forløbet til låne-crowdfunding, hvis man skulle søge mere kapital, og til sidst aktie-crowdfunding, eller over i den mere etablerede verden med investorer. Så det skal blive en naturlig del af fødekæden, som jeg tror, de fleste investorer vil være rigtig tilfredse med, fordi de kigger på risiko. Og noget af risikoen her har crowden jo taget ved at investere på et meget, eller ved at støtte på et meget tidligt tidspunkt. Men Bjarne, altså helt ærligt sagt fra din side, er det lidt for populært et sted at have hentet penge først på crowdfunding? Altså gør det, at du sådan tænker, ah, det er måske lidt for populistisk det her produkt. Vil du aldrig investere i nogen, der først har gået den vej? Og sådan ser vi ikke på det. Altså, vi bliver selvfølgelig betaget af, at en eller anden idé, vi måske ikke helt selv forstår, har kunne rejse penge på en crowdfunding. Men det får os ikke til at falde i svime og investere i den, hvis ikke vi forstår den. Så når vi ser en portion kartoffelsalat blive fundet med $50,000, så er det ikke sådan, at vi synes, at kartoffelsalat lige pludselig er noget for os. Så jeg vil sige, at vi er da begejstrede for at se, at der er en kundetraction, men vi vurderer den jo altså fuldstændig som alt muligt andet kundetraction. Det skal også lige nævnes som eksempel, at også på Boomerang, men også andre steder, har vi jo haft en del projekter, hvor man har været et andet sted henne først, enten i banken eller hos en investor, og har bedt om investering eller penge, hvor man så har sagt til, hvor budskabet har været, det vil vi gerne. Men du skal lige prøve at crowdfunde først for at se, om der er en validitet i det, du foretager dig. Og når du har fået den og fået de første penge, så kommer du tilbage til os. Vi havde for eksempel en sportsklub, der skulle bruge, jeg tror det var 300.000 til en ny klatrevæg ude i Sydhavnen. Og banken ville ikke låne dem pengene sådan umiddelbart, men hvis de skaffede de 300.000 selv på en eller anden måde, og de valgte crowdfunding, jamen så kunne de komme tilbage og låne resten af beløbet på nogle givende vilkår. Så det er ligesom også en døråbner. I der har iværksættervirksomhed. Har I prøvet overhovedet at gå til en bank, før I gik til Bjarne og låne penge der først? Og hvad er årsagen til, at I slet ikke tænkte på det? Eller gjorde det i hvert fald? Ja. Vi hørte, at det var
svært at få penge gennem banken, faktisk. Og man ikke kunne få så store summer. Så det var faktisk den årsag til, at vi valgte at gå til en investor. Bjarne, hvad er din erfaring? Hvornår kan bankerne ligesom gå ind i en iværksættervirksomhed? Altså, hvornår i en livscyklus som virksomhed er banker nyttige at få lån og benytte sig af? Banker men jeg vil sige, at hvis man har en iværksætter, som helst vil have det hele selv, og for hvem egenkapital fra investorer er et onde, der er lånemarkedet den eneste alternativ, og der kommer banker hurtigt at spille, og hvis man kan stille den, så kan man sikkert også få en penge jo. Men hvis du spørger til, jamen, hvornår bliver en iværksættervirksomhed en bankkunde, jamen, det er jo typisk, når der er kunder, der er omsætning, der er brug for driftskapital, man har en stabil forretning, så begynder de pludselig at komme ind i det, man kan kalde det normale erhvervsliv, og bliver sådan normale forretninger set med bankøjne. Og Michael, undskyld. Fordi så er det så også de steder, fra man er notorisk iværksættervirksomhed, til man bliver det, vi kunne kalde en normal virksomhed, hvor nogle af Vækstfondens instrumenter er inde og hjælpe med, at man kan få bankfinansiering. Ja. Michael, du har jo faktisk en baggrund som bankmand. Og noget af det, der vi talte sammen, du gjorde mig opmærksom på, det er, at du mener, at bankerne simpelthen, fordi de ikke er villige til at hjælpe iværksættere, folk, det er i hvert fald ikke i de tidlige stadier, så mener du, at de faktisk er ved at miste deres forretning. Hvad mener du med det? Ja, du må ikke bruge det imod mig, jeg er tidligere bankmand. Det vil helst ikke være. Og bliver ikke en, kan jeg sige. Nej, okay, tak. Altså, jeg vil sige på den måde, tallene taler altså tydeligt sprog. Op til den her event, der er der jo netop lavet en undersøgelse, der viser, at andelen af iværksætternes finansieringsgrundlag, som bankerne bidrager med, er faldet fra 60% til 39% på 3 år. Så jeg vil godt prøve at skære den lidt mere firkantet ud. Bankerne spiller ingen rolle i det danske iværksættermiljø, stort ikke. Altså 39% ved jeg godt at tænke meget, det er med på. Men alternativet er jo netop, at man også kan låne af crowden via de her lånecrowdfunding-platform. Så jeg synes, at det er værd at kigge den vej, og der mener jeg faktisk, bankerne, altså jeg er ret sikker på, at de er opmærksom på begrebet, for ellers vil de sove i timerne. Men du har sådan en låne-crowdfunding-platform derude, hvor man modtager penge fra crowden, som låner dem direkte ud til en iværksættervirksomhed, hvor en crowdfunding-platform, låne-crowdfunding-platform, typisk opererer på en marginal på 1%. Når vi går i banken i dag og sætter penge ind, vi skal være heldige, hvis vi ikke får en negativ rente, men oftest 0%, og så låner banken den ud til nogle andre virksomheder til mellem 10-12%. Det vil sige, at deres marginal den er sindssygt stor i forhold til en låne-crowdfunding-platform. Og låne-crowdfunding er et direkte angreb mod bankernes blod. Og hvis ikke de tager det alvorligt, så tror jeg vil være ked af det som bankmand. Det var udgangsbønnen på denne time.